Og jeg selv og Vincent, der tager den foran. Undskyld, der er helt væk her. Hit nummer 18. Sandra Vincent foran Julie Sønds. Og på 30. start, Emil Østergaard. Det er altså Sandra Vincent. Der tager føringen, Julie Lindsen fra Emil Østergaard. Hvad siger du til Emily? Og på presset, lige her foran, der har vi Jørgen Nissen. Og så har vi Cecilie Tarsen. Kører vi hit nummer 19. Ekspert 12 år. Ja. Det var så.